du kender måske mindre godt indtil i aften, som den ene halvdel af duoen Fyr og Flamme, hvor han sammen med sin makker Laurits Emanuel har ligget nummer et på B3-listen den seneste uge. For første gang i dansk fjernsyn og med masser af røg. Så godt imod Fyr og Flamme med hittet Menneskeforbruger. Bum lægger slør og stikker af, mens man ligger.